og velkommen til denne her video. Lige nu er jeg op og besøger min datter Michelle, som har fået en ny lejlighed, og hun har fået en ny kattekilling. Og jeg har taget Nadia med. Nu skal I bare se den sødeste kattekilling. Mason, han sover, så ham ser ikke lige nu. Han kommer på senere i videoen. Ej, hvor er det også fint, det her, Michelle, til katten. Er det ikke nyt? Ja. Ej, hvor er det fint. Hvor er det i går? Wow, det er flot, når man ser din killing. Og en bange. Nå, hvor er den sød. Åh, Michelle, hvad hedder den? Jamen, jeg har ikke rigtig fundet et navn. Hvad med sorte pær? Den er sort. Jo. Eller Buster, det hed min kat. Eller... Og den spinder. Hvad kender jeg? Er det en dreng? Ja. Sødt drengenavn. Jeg sagde til Michelle, at jeg synes, du skulle hedde... Hvad var det nu, jeg sagde? Eddie. Ej, Eddie er også sødt. Og hvad så siger jeg? Jeg fandt jo på Hollis. Hollis pindsvin, jeg kalder det. Jeg sagde, at jeg skal ikke hedde Sigurd, sagde jeg til Holly. Så kom den til at hedde Sigurd. Sigurd, ja. Ej! Jeg fik mig så. Det er en leje. Jeg vil bare tage din hånd. Ja, det er ikke bange for en kat. Den er blevet helt frisk, måske jeg sidst. Den er ikke bange med. Den er også kun på dage gammel. Eller et par dage, siden du fik den. Jeg ved ikke, hvor gammel den er. Den er 12 uger. Ja. 12 uger? Nå. Du er blevet bange. Hej, Misse. Ej, jeg kalder den ikke Misse. Er det her forfærd? Hvor er den? Hvor er den? Kom, lille. Jeg kigger på mig selv. Hvad har du taget med her? Åh, en sød lille drøm. En lille kattekilde. Så er det mig. Hvorfor er det bare lige så stille tilbage? Lige så stille. Undskyld, lige så stille, når den totalt skar. Okay. Den gider ikke, Michelle. Så gider den godt. Åh. Den er altså virkelig cute. Hvis jeg kunne tåle katte, Michelle, så er jeg helt klart fået kat. Problemet er bare, at jeg er meget allergisk for katte. Jeg har også taget en allergipille i dag. Åh, ja. For at kunne komme herop. Ej, hvor er den sød. Ej, nu hænger den bare ind. Nå, det er godt nok flot. Sådan en kattebræt, eller hvad man kalder det. Ja, det er meget fedt. Bare jeg prøver, Michelle. Ej, har du taget med sådan en surt klud? Det er bare tæt på. Du har selv lavet den, hvor den sød. Det er en Nej, en kløpind. Ej, hvor er du kreativ, Michelle. Kom. Kom, så buller. Skal du hedde buller? Skal du hedde buller? Buller. Skal du hedde buller? Skal du hedde buller? Hva? Hva? Skal du hedde buller? Skal du hedde buller? Skal du hedde buller? Hva? Skal du hedde buller? Skal du hedde buller? Undskyld, hang du fast. Skal du hedde buller? Jeg tror, du er Mæs. Hvad siger Mæsen til den? Han er bolden. Nå, du er da sød lille kat. Hva? Kom. Kom så. Kom så hen til mig, mor. Kom. Kom så. Altså en cutie. Du er en cutie. Jeg havde godt finde på at daste til mobilen. Kan den? Ej, da! Ligesom du sagde det, så gjorde det. Hvad er du da? Ej, du slår dig ikke efter mormors mobil. Ej, hvad er du for en pisse? Er du en lille laban? Nej, nej, du slår dig ikke efter mormors mobil. Hvor er du sød. Vi har en leg. Vi har en leg. Men sikke en dejlig stor lejlighed, Michelle har fået her. Michelle, det er jo en meget stor lejlighed. Hvor er den fed. Den er rigtig stor stue, du har. Altså, kan du se?
herfra og her til cirka, der er der en altan den vej. Åh, har du altan? Ja, en lille en, men ja, den er sådan cirka så bred. Når man går ind på Masons værelse der. Ja, og ellers er Masons værelse herfra cirka, og hele vejen ned til ender. Ej, jeg glæder mig til at se, når han vågner. Fedt, fedt. Må jeg se? Ej, det er så cute, Nadia. Den er så cute. Jeg er totalt forelsket. Hvis I lige den der kat, når I spiser noget, den stikker hele snuden ned i skålen, hvis der er noget, der er et eller andet, eller så går den over og slikker nærmest på maden. Hvad er det? Ja, mig og Simone havde kun taget noget. Det er tips af noget frem. Ej, hvad var det? Det er søjn! Ej, pas på, Nadia, tabte du den? Nej! Nej! Men den fejler heller ikke, når den løber rundt. Jeg tænkte, hvad er det for et brev? Ja, det er det. Hej! Jeg står og kalder den. Jamen, jeg tror, de kan holde til meget. Den er ikke så glad for at blive holdt endnu. Jeg står og kalder den, så sprang den, og sprang mig en fisk. En fisk? Der er ikke sket noget. Du kan jo se, hvor vild den er, Nadia. Hvor er den? Den er gået. Nej, den kan ikke gå så langt, jo. Ej, men okay. Den er helt okay. Nej, de kan jo hoppe på træer, Nadia. De kan jo så meget. Det kan ikke bare kæle. Ej, hvad er det for et smukt billede, du har derovre? Ja, hvad? Det er jo mig og Mesteren. Hvor lækker den, Michelle. Måske er det en flagermus. Hvis du bare kæle, så kan jeg. Ja, det ved jeg. Det er ikke din skyld, Nadia. Men ved du, at de kan holde til meget. Og jeg kan bare fange ud med en anden ud. Men nu prøver jeg altså at se, om jeg kan se den. Det er da en lille vildbas. Vil du ikke lige hjælpe mig med at finde katten? Altså, så... Eller kig lige under sengen, Nadia. Hvad så, at Michelle har en grat om natten og sådan noget? Ja, men det er ikke så voldsomt. Nå. Faktisk både mig, jeg tror faktisk, at jeg blev vækket klokken 6 i morges af katten, fordi den legede. Det var ikke fordi den pjævsede, det var fordi den legede og hoppede rundt i mit hoved. Oh my god. Jeg brugte rigtig meget sengen, og det var også derfor, jeg havde sat først krassetræet herover, hvor papkassen stod. Åh ja. Men jeg tænkte, ved du hvad, nu sætter jeg den altså derover. Og så den legede på den lige siden. Som er tæt på dig. Jeg har faktisk slet ikke rigtig givet at være deroppe, mindre jeg selv har brugt den derop, når den stod der. Okay. Det er simpelthen fundet ud. Ja, meget vil selv lægge ud. Har du ellers vendet dig til at være i lejligheden, Michelle? Ja. Du har ikke brugt så længe. Nej, jeg kaster den her. Så jeg kigger. Den kommer ud. Hvad så, Nadia? Så savner du helt Michelle derhjemme? Ja, jeg kan. Michelle har jo været længere sammen af coronatiden. Ja. Men I kan altså besøge den. Ej, kom. Nej, det er du god. Det er altså meget legesøg, men det er killinger jo. Ja, det er godt, at kommer, når du kan. Hej, lille buster. Jeg kan tage også lige den her. Mor, hvad vil du have? Har du cola zero? Nej, jeg har ikke noget. Så bare et glas vand, Michelle? Ja, eller en kop kaffe? Det her, men det ved jeg ikke. Ej, tak. Vil du have et glas vin? Nej, det er sgu for tidligt. Klokken er 12. Bare et glas vand, Michelle, okay. Eller en kop kaffe? Jeg har bare ikke noget kaffe, fordi jeg ikke drikker det selv. Åh, det er okay. Ej, det er fint med et glas vin, men det er sådan mere om aftenen, synes jeg, hvis man skal hygge. Nå, hvad så? Du er sjov, Michelle. Hvad er jeg? Nu prøver jeg lige at se den. Du er tilbyder alt, hvad du har. Du er sød skat. Nej, jeg elsker faktisk vand. Jeg drikker rigtig meget vand. Der er også bare en cola eller en Pepsi, men det er jo med sukker på. Må se, har du noget med en Pepsi? Ja. Og så vil jeg faktisk have en Pepsi, selvom der er sukker. Ja, okay. Det er dejligt. Tak, Michelle. Kom se her. Kom se, lille bullermusse. Kom så. Du vil gerne. Du vil gerne. Jeg prøver at få den over til mig. Jeg vil gerne kramme den lidt, selvom jeg er allergisk. Jeg synes, den er sød. Men den er forsigtig stadigvæk, Michelle. Ja, det er den. Hvad siger han til Mason? Tager Mason hårdt på ham, eller ved Mason godt? Nej, det gør han faktisk. Eller ved Mason godt, at han lige skal passe på, så river den ham jo nok også. Ja, eller den flygter mere fra ham, end den lever. Michelle siger, man skal passe på maden, fordi katten kommer altså og tager maden. Mm-hmm. Det gjorde hun i hvert fald, da mig og Simone sad i går. Det var også hyggeligt, at Simone har været på besøg nogle gange. Hvad siger hun til katten? Hun synes, den er herkende. Ja. Hun kan jo heller ikke få kaffe på grund af. Nej, han er også allergisk over katte, ligesom mig. Det er rigtigt.
fanden så? Så jeg skal se, om jeg kan æde den. Hej. Kan man æde dig? Kan man æde dig? Må jeg æde dig? Må jeg æde dig? Må jeg æde dig? Kan man godt stikke hånden ind, tror jeg? Den bakker altså baglæggs, når jeg gør det. Så jeg tror altså ikke, den er helt tryg. Den gider altså ikke helt endnu, Nadia. Okay. Nej, hvor hyggeligt. Mm. Det er også meget smart, at Michelle har gjort sin seng til en sofa. Yeah. Nærmest indtil hun får købt en sofa. Mm. Men fed stor stue. Jeg glæder mig til Mason vågner, at jeg skal se hans værelse. Yeah. Jeg synes altså, det er en fed lejlighed, Nadia. Jeg kan opleve. Så skal vi næsten prøve at gå ud på altanen, ikke? Så vi kan se den. Pepsi. Hvor lækkert. Nadia, er du sulten? Har du ikke fået morgenmad? Jeg har lige fået et stykke toastbrød med Thomas, han har kørt. Er det ikke den fedeste lejlighed, du nogensinde har haft, Michelle? Jo, det er i hvert fald den største. Ja, den er rigtig fed. Nå, nu tror jeg, at vi slutter denne her video af. Nu tror jeg, at vi slutter denne her video af, så kan det være, at vi laver en senere, når lille Mason er vågnet. Mm. Så jeg kan se børneværelsealtanen med en fed lejlighed. Tillykke med lejligheden. Tak. Og tillykke med katten. Mm. Tillykke med dig, lille skat. Og tak, fordi I så med. Så den kommer for at spise for mad. Ja. Jeg skal altså lige se, du siger, at der er et eller andet med mad. Ja, den kommer også. Prøv at se, hvor interesseret den ser ud. Gud. Og ja, den er hurtigt til at finde ud af, at der er noget på bordet. Og den har en der kattemad derovre. Det gider den måske ikke at høre. Jeg har også lige givet den noget løbhusdag. Nå. Nå, men tak, fordi I så med.